Halløj, og velkommen til Shockwave-launcheren. Den er simpelthen blevet fundet. Hvis man ikke er klar over det, at det ville blive den, så ja, det vidste man nok godt. For den var pænt langt i front. Den er lige kommet ud, eller en time siden eller sådan noget. Derudover så er der kommet en ny crewpack, som er ret kedelig. Men det er noget med, at hvis man har både den der og den der, og man får den næste, så får man en style til dem alle sammen. Hvilket, det går, det er nice. I don't know. Altså, det er ikke lige de fedeste. Den er den heller ikke så fed. Men den passer lidt til det, at man skal op i luften. Så jeg tænkte, den tog vi på i dag, den har lige unlocket. Så er der en masse andre ting. Jeg har grindet lidt challenges. Jeg har også grindet lidt af dem her. Jeg har ikke lige fået unlocket det hele endnu. Nu kan jeg unlocke om med os. Men det er sådan noget, jeg skal gå efter i løbet af sæsonen. Det er noget, der er så vigtigt. Den kan man selvfølgelig ikke få endnu. Men ja, den er så kommet. Og det bliver lidt spændende at spille, tror jeg. Fordi det var, jeg prøvede lige kort, hvor der var nogle stykker af dem. De fjernede meget hurtigt igen. Jeg ved ikke, hvorfor de gjorde det. Men det gjorde de. Og så virkelig som om, at de er lidt, altså, der er mange af dem. De er nemme at finde. Eller ikke nemme, men i forhold til, at hvor strong de også lidt er. Og alle kan have dem, så er de ret nemme at finde. Så det er ikke ligesom i sæson 3, hvor der var én af dem. Nu var de simpelthen bare overalt. Nu fjernede jeg også lige den der pt. Og så noget, jeg snakkede med Golden Jay om også, det er, at sammen med de der Mythic-våben, det tror jeg, det bliver strong. Fordi så går du op i luften, du er højt, og du tager ikke fall damage, så bruger du den der, så personen bliver skudt op i luften, kan ikke bygge, rundt ned og dør. Højst sandsynligt. Det virker lidt voldsomt. Og hvis det er, at de ser, at der er rigtig mange, der begynder at dø med fall damage på grund af den der, så kunne jeg godt forestille mig, at de fjernede fall damage fra den der Venom-ting, hvilket, det synes jeg, at der ville give rigtig god mening, hvis de gjorde. Wait, den er traversal. What? Det er sådan den der dans. Hvorfor er det, at den skal være indbygget? Den kan jo fungere til alt. Det giver mening at have med, men det er jo ikke, fordi alle karakterer kan godt gøre det her. Men Captain, jeg skulle lave en skybase med den, men det tror jeg, venter lidt med at prøve en anden gang. Hvor jeg så kun går efter det. Nu vil jeg bare gerne lige finde den og lege lidt med den. Så vi lander. Au. Jeg har lige fundet Mr. Hyphix på Twitter, hvis I ikke kender ham, han er sådan en leaker, han ved ret meget om Fortnite. Han skriver, at den kan både findes i kister, i cosmic chest, supply drops og muligvis også floor loot. Hvilket... Floor loot? Huh? Han skriver godt nok kun, det tror han, så jeg ved det ikke. Han der købte op. Hold op. Ja. Ja. Jo, det kan man også. Jeg ved, man kan nok ikke fiske sådan en op, kan man? Det er ikke rigtig nogen mening. Man kan ikke fiske en RPG op, for ikke? Så som du kan holde i bund, du er så dygtig. Oh my god, du er irriterende. Lige have noget raw heal her, ellers så tror jeg det er. Nej, han chokker lige launcher. Perfekt. Thank you. Må du være, kylling? Hej. Ej, vi må lige komme længere ind. Så må jeg lige finde nogle rockets i stedet for. Nu har jeg fundet den. Åh, fuck, der er masket. Det vil jeg gerne lige have. Nå. Vi skal fælde rockets. Nej! Nu kommer ham der igen, jo. Der kommer en zone, mate. Jeg ligner den sikkert. Der kan man ikke sætte den væk. Der kan man. Ikke væk, et launcher. Han har brugt alle sine RPG'er, ham der. Eller ikke RPG'er, rockets, den hat. Så er folk zone fight, og... Åh! Oh.
What? Okay, fair nok. Tre, to, en, chok, William, så. Wait, what? Jeg var bare at sige det ved den første keys, men så tænkte jeg, ej, jeg får den ikke første keys. Anden keys, der er en chance. X. Nu bliver det godt, det kan jeg mærke. Double up! Ja, yeah, den kan rigtig... Sådan, jeg kan gemme den. Så, ja. Yeah. Jeg fik flere rockets af det. Fuck. Nej! Fuck! Det er noget waste af dem jo bare. Hvor jeg bare skal længere ned. Så det er jo fedt. Ah, men altså, what? Okay, så det kan... Man skal... Okay. Så man må ikke bygge op, fordi så kommer du ud af range. For den... Ja, okay. Ej, det havde alle chancer i hvert, men... Okay. Så kommer man for højt op. Noteret, så jeg skal bare gøre det fra jorden af. For så kan jeg godt nå dem, men så dør de nok ikke af fall damage. Men de tager stadig en del. I guess. Skyde shotgun. Pumpen må godt skyde, når den skal skyde snart. Det. Okay, her får vi en big pump. Den tog mig ikke igennem væggen der. Eller hvad? Det gjorde måske ikke. Jeg ordentligt fandt en vinkel, der virkede. Nu har jeg den, så skal jeg få en shockwave launcher. Men der er kun to tilbage, og jeg har stadig ikke set den. Eller hørt den. Og der... Jeg tror ikke, der er flere kister tilbage. Så må jeg vente på airdrops, I guess. Øj, der er så også en person, ah. Så den når jeg nok ikke, der er derovre. Jeg synes sgu, det er lidt irriterende, det her. Se, det er fandme uheldigt, men så kan jeg tage den. Det vil vi gerne. Nej, det kan jeg ikke. Nå, så... For helvede, altså... Det er det gjort. Og tre, og to, og en, og... se... han havde den, og der var en mere, men jeg måtte ikke få fat i den, fordi... den ligger der, fordi jeg ville over have den, men så var han... Fedt. Cool. What, jeg vandt. Så kan jeg da putte Victory Royale på thumbnail. Og selvom jeg ikke rigtig vandt med den der, men det er jo ikke min skyld, at jeg ikke må få fat i den, hallo. Bill. Så hvis jeg nu kan have fundet to i det andet game, og så har haft en af dem til gode i det her game. Det har været meget bedre, i stedet for at finde to lige efter hinanden, altså.
Høj. Jeg glemmer at... Ah, fedt. Hvorfor er der bare ingen, næsten ingen kister i resale? Watch it. Det er jo kæmpe skam det her. Så kan jeg jo ikke finde den. Dang it. Okay, den gider ikke have den. Ellers så vidste han bare ikke præcis, hvor den var. Han ligger også, skal du være. Maybe. I don't know. Løber jeg lige forbi den. Let's go! Wait, man kan ikke... Er det fordi jeg er den der på, og man hopper så mærkeligt? Med den her, det er den nok. Bugger der sikkert. Ej, det ramte, det var lige på, dommer. Are you kidding me? Okay, og der er flere nu. Hvorfor virker det ikke? Hvor er der flere nu? Masser af liv. Masser af liv. Han er mad. Og jeg forstår ham godt. Jeg tror, måden man skal bruge den her sammen på, eller dem sammen på, det er, at man skal op i en billedfejl, og så skyde sig selv ud, og så få fat i en. For det er ligesom, hvis man først skyder sig op, så kommer man sgu for højt op. Jeg tror, de har nerfet den lidt på en eller anden måde. Det virker lidt sådan. Vi ser nogle væg. Oh. Der var det ligesom, at min pump ikke skød igen. Hvorfor at den gør det hele tiden? Det... Jeg tror måske, det er fordi, når man har først en lever action i hånden. Jeg sad så ikke i det her game, men det har... jeg spillede sådan meget med den for tiden. Dens pull-out delay er jo ret hurtigt, så man tror, at man kan skyde noget før, end man egentlig kan. Og så når man så får en pump i hånden bagefter, så tror man, at den skyder, men det gør den ikke. Fordi at den pull-out delay er langsommere. Jeg tror derfor, jeg hele tiden tænker, at jeg skyder, men jeg skyder ikke, fordi den ikke er klar til at skyde. I guess. Nå. Det var det. Ej, det var heller ikke lige mig, og ej, jeg har selvfølgelig lavet dumme ting i dag allerede, men jeg tænker, at det er en fin at slutte på. Vi fik et win. Var det med launcheren? Nej. Vi fik ikke brugt den så meget faktisk, fordi... Ja, jeg vil gerne gøre det her trick, men jeg synes, det er svært at sætte op, fordi... Jeg tror, de har nerfet den der hånd på en eller anden måde. Hvilket også er godt. Hvilket i hvert fald, om det er svært at få fat i spillere, ellers er det bare dårligt. Det er heller ikke utænkeligt. Ja. Men det er jeg glad for, at Shocker vil launcheren tilbage. Jeg er også glad nok for, at den er stadig lidt svær at finde, så den ikke er overalt. Den burde næsten være... Mythic, og så solgt af en eller anden NPC, så der max kunne være 5. Jeg ikke, hvad det plejer at være. Nej, ikke Mythic. Exotic hedder det. Ja, eller Mythic, og det så var en boss, men det har jeg prøvet at være. Exotic ville give god mening, at der er en eller anden NPC, der solgte den, og så kunne man få den der. Eller der må også godt være guld, men at man kunne få den ved en NPC bare. Fordi de sælger max 5, så er der ikke så mange af dem i game. Og så kan man, hvis man altså har masser af money, så kan man købe 5 af dem, og så gemme de 4 andre, så man den eneste har dem. Altså, der er muligheder. Jeg tænkte, det ville give mere mening. Måske det var 2 NPC'er sådan. Ja, et eller andet. Men ja, jeg er glad for, at de er tilbage. Det er, jeg synes, det er sjovt at spille med. Men hvis du kunne lide videoen,
så må I meget gerne smide en like. Det vil jeg kæmpe stor pris på. Og ja, hvad synes I om, at Shockwave launcheren er tilbage? Skriv da gerne ned i kommentarerne. Og så må jeg bare have en rigtig god dag. Bye bye.